Vi kan ikke komme udenom, at de fleste danske virksomheder skal til at forholde sig til CSRD-rapportering. Jeg hedder Maj og arbejder med strategiske partnerskaber hos SOS Børnebyerne. Alle virksomheder, som skal til at rapportere efter CSRD-direktivet, skal forholde sig til en række fælles standarder inden for bæredygtighed, også kaldet ESRS. De skal jo blandt andet til at rapportere på, hvordan virksomhedens aktiviteter berører det lokale samfund. Kort sagt så tilsigter den her standard berørte samfund jo, at virksomheden minimerer sin negative indvirkning og samtidig skaber et positivt aftryk. Det er en stor opgave, men det behøver man jo ikke at stå alene med. I SOS Børnebyerne, der kan vi skræddersy et partnerskab, som kan hjælpe virksomheden med at rapportere på standarden S3 berørte samfund. Virksomheder er eksperter i deres egen drift. SOS Børnebyerne har til gengæld stor indsigt i det lokale arbejdsmarked, i kulturelle, sociale og strukturelle forhold i de lokale samfund, hvor virksomheden er til stede. Det er vigtige indsigter at have, når man skal skabe positiv forandring i lokale samfund, hvor udfordringerne som regel er meget komplekse. Det strategiske partnerskab, som SOS Børnebyerne har med den store danske tekstilvirksomhed Mascot Workwear, er et fint eksempel på, hvordan danske virksomheder gennem et partnerskab med SOS Børnebyerne kan adressere sociale udfordringer i de lokale samfund, hvor de er til stede. Projektet støtter unge udsatte i regionen til at få et stabilt arbejde og dermed skaffe sig et livsgrundlag. På den måde bidrager virksomheden positivt til at løse lokalområdets kolossalt store udfordringer med ungdomsarbejdsløshed. Samtidig vil indsatsen jo skabe mere kvalificeret arbejdskraft i lokalområdet til gavn for virksomheden selv. Hvad skal jeg gøre, hvis jeg gerne vil vide noget mere? Du er velkommen til at række ud til os og høre mere om strategisk partnerskab, som kan hjælpe din virksomhed med at rapportere på standarden berørte samfund. Vi har også udarbejdet en CSRD-guide i samarbejde med Deloitte, som giver nogle case-eksempler på, hvordan et strategisk partnerskab kan være med til at løfte de lokale samfund, hvor jeres virksomhed opererer.